En transparent sjæl. Et endnu ikke opfattet moment. Så sindssygt meget støj. Jeg vender mig og forventer at se nogen eller noget, men ser slet ikke andet end støj. Alle mulige kvaksalver, der forsøger at sælge mig sjælen på flaske, tube, pose eller e-mail. Jeg erkender, at jeg slet ingen kontrol har over min visdom eller mangel på samme, eller min vilje, som forbliver fraværende. Men jeg synges ind i skønhedssøvn af mine frænder og venner og udvikles til et sart symposium over mit eget mangelfulde liv. Frarøvet følelsesomsorgseksistens, tilsidesat af min egen psykiske bondage, bliver jeg spurgt, svarer jeg flygtigt og smiler og lyver pisse meget. Og der kom du, en alien, en form for eksistens, der med dine evigt forandrende øjne fik fløjet mig ind i livet og dødens stratosfære. Du antropomorfe kvinde, kærlighedens sjæl, vigtigheden af øjne, der møder mig i mørke og lys, vigtigheden af hænder, som har svaret på alt, vigtigheden af varme for din krop og ønskende kys. Du lover mig alt, og når jeg skifter ham, kan jeg give dig det meste, undtaget min fortid, og måske alt frygt for, at du skal forsvinde fysisk og sjæleligt af en løsgænger i det forvidrede univers, eller en uløselig ligning, et kvantespring i det nye liv.